Jamen, velkommen til et webinar om OEE. Der er godt nok pt. Kun 2 deltagere, men det er jo bare luksus at få den mulighed for at stille spørgsmål. Og lige når vi tager spørgsmålene, så skal I må stille dem med mikrofon. I må også gerne skrive ud i chatten. Den får I frem ved at taste et eller andet sted på skærmen. Jeg har det sådan nederst til højre, der er sådan et chat-ikon. Så spørgsmål endelig undervejs med mikrofon eller chat. Og så skal vi skal have en times tid, hvor I skal høre lidt om OEE, og så skal I høre lidt om en løsning i forhold til at måle OEE, som Peter vil præsentere. Og nu er der lige sat til det billede her på skærmen med en masse biler, og det er nok egentlig billedet af en del produktioner. Det er, at vi egentlig kæmper med at få en masse ordre igennem, og måske får vi stoppet lidt for meget ind i systemet. Og så ender det måske nærmest i en trafikprop frem for flow. Og det er jo egentlig det, som OEE-data blandt andet skal vise os. Det er, jamen, hvad er egentlig vores udnyttelsesgrad af vores maskiner med det mængde ordre, vi nu har lagt ud i systemet. Så velkommen til. Please, Peter. Vi er 2 på i dag. Peter fra Adductor i Sverige, det er Peter og Adductor, der leverer murløsningen. Og så er jeg på i dag fra Flexcom, fordi Flexcom er den danske forhandler og står for salg og support i Danmark. Og I kan blandt læse en masse om OEE ind på Dansk Lean Forum, hvor der er det der nederste link til videnpunkt / et eller andet, og så OEE. Og der ligger også videoer blandt på flowtool.dk, som er vores salgsside med det her Murbox, og på murbox.com, hvis I er interesseret i at se nogle videoer af løsningen. Og Peter, han er svensk, så han er ikke så super god til dansk, så Peter vil præsentere på engelsk, når jeg kommer det til. Men I er velkommen til at stille spørgsmål på dansk undervejs, og så skal jeg nok guide jer igennem. Yes, please. Og det vi skal igennem, det er din intro til OEE og vigtigheden af OEE, kendskab til OEE i forhold til forbedring og skabelse af flow. Så skal vi snakke lidt omkring, hvordan kan man egentlig måle OEE, altså metoder til at måle OEE. Og så vil vi se den her præsentation af det svenske produkt Mur til måling af OEE, og det foregår på engelsk, og så er der tid til spørgsmål dels undervejs og dels også til sidst. Yes. Så hvis vi lige starter sådan lige ganske kort med nogle slides omkring OEE, og det er ikke fordi vi sådan dykker helt vildt ned i OEE, men sådan lige kort, så kan man sige, at OEE er et tal. Altså man kan sige, hvis du står med en maskine, så kan den køre 24/7, 365. Så er der en del af produktionen, der er lukket. Det er den røde boks ud til højre. Det kan være lige fra weekender til nat og juleaften osv. Det tæller vi i hvert fald ikke med i OEE, fordi det er en planlagt lukket produktion. Så er der det, der hedder planlagt stop. Det er typisk sådan noget som planlagt vedligehold. Det plejer man også sådan rent teoretisk at sige, det trækker vi ud af ligningen. Jeg er nok lidt tilhænger af at have det med i ligningen, fordi hvis vi nu forestiller os, at vi har en produktion, og vi faktisk ikke tager det med, så kommer de løbende ind på vedligehold kl. 8 om morgenen, en tirsdag morgen, og siger, at vi skal lave vedligehold i dag, og så står de ude i produktionen og siger, at vi har masser af ordre. Ja, men det tæller ikke med i OEE. Nå, men så er det fint nok, så kan I godt lave vedligehold. Så man kan sige, hvis man tager det ud af ligningen, så kan de bare lave planlagt vedligehold, når de har lyst. Hvis vi lægger det ind i OEE-beregningen, så vil vi tvinge også planlagte stop og planlagt vedligehold til at blive planlagt, så det forstyrrer produktionen mest muligt. Men det er i hvert fald det vigtigste, kan man sige, det er, at hvis man har det med eller ikke har det med, det er, at man gør det ens på alle sine maskiner. Så er der selve åbningstiden, som vi kalder det. Det er de 3 faktorer, der så ligger i åbningstiden. Der har vi dels noget hastighedstab. Det kan godt være, at maskinen eller robotten, eller hvad det nu er, kan køre lidt hurtigere, end det vi egentlig gør. Så hvis vi har droslet hastigheden, jamen, så har vi et hastighedstab. Så kan vi have et kvalitetstab. Det kan være, det hjælper ikke at have maskinen til at stå og køre, hvis det, der kommer ud af maskinen, det ikke er specielt godt. Og så har vi det, der hedder udnyttelsesgraden i produktionstiden. Og det vil sige, at vi så har der, hvor maskinen så egentlig står og producerer, og så har vi nogle stop undervejs. Og det er så det, vi kalder udnyttelsesgrad. Og de 3 tal, hastighed gange kvalitet gange udnyttelsesgrad, de 3 gange med hinanden giver egentlig OEE. Det er så oftest, når vi så måler på OEE, så er det faktisk oftest kun den grønne, vi går ned i, fordi det er der, hvor vi har stopårsagerne og gerne vil have operatørerne til at taste. Hastighed behøver ikke nødvendigvis være en beslutning ude ved linjen, det kan være en beslutning et andet sted, ved PTA-kontor eller et eller andet, og derfor er det svært altid
lægge det ind som del af ligningen, hvis, altså det er i hvert fald noget, der kan skabe lidt frustration ude ved operatørerne, hvis man har droslet hastigheden, og så koster det på deres OEE. Og det samme med kvalitet. Kvalitet kan også nogle gange være svært at lægge ind, fordi der kan være forsinkelse på kvalitet. Vi kan producere emnerne i dag, men vi finder først ud af i overmorgen, at der faktisk er 10% fejl. Hvordan får vi det så med i OEE? Så det er i hvert fald, man skal bare egentlig definere, hvordan arbejder vi med OEE i vores organisation, og så måle nogenlunde ens på alle maskiner. Så det er sådan lige en intro til OEE-tankegangen. Yes, please. Og man kan sige, at mange maskiner i dag, nyere maskiner, de giver os egentlig deres udnyttelsesgrad, fordi de har nogle data, man kan stå og hente ud fra maskinen. Der hvor OEE virkelig bliver interessant, det er, at vi får de her stopårsager fordelt i nogle forskellige årsager, og efter hvor omfangsrigt de er. Nu er det bare et eksempel på en OEE, hvor vi kan se, at der er noget omstilling, og der er noget omkørsler, maskinstop, og hvad det nu er, og vi kan se, at de falder for 11, 9, 4, 3, hvor stor en andel de udgør, og den samlede OEE er den der røde tykke linje på 55%. Og pludselig så er det ikke bare et tal længere, så er det faktisk et værktøj. Et værktøj, hvor vi så ser, hvis vi sætter ind over for den og den og den, hvor stort det potentiale er der, og hvad der sker, for eksempel hvis vi halverer antallet af omstillingstiden, for eksempel. Så OEE giver os ikke bare en udnyttelsesgrad, det giver os også en fordeling af stopårsagerne, efter hvor markante de er. Så det er i hvert fald et stærkt afsæt for at komme ind og arbejde med en maskinens udnyttelsesgrad, og dermed forhåbentlig øge den på den mest intelligente måde. Yes, please, Peter. Det er bare et eksempel fra en produktion, det er jo det, vi tegner sådan nogle, ja, de hedder flow-diagrammer, Ishikawa-diagrammer, hvad vi nu kalder dem inden for Lean. Vi ser egentlig på 5 processer, og vi kan se, at der er en procestider, det er det hvide, og så har vi noget tabt tid, der er det røde, der ligger over procestiderne. Så vi har noget bearbejdning og borer og svejse og montage og noget pakke og noget tabt tid. Og hvis vi sammenligner den her slide og den næste slide, så vil vi se, at vi faktisk ikke ændrer på procestiderne, vi ændrer kun på de røde tider, altså tabt tid. Og ved at reducere den tabte tid, kan vi faktisk gå fra 3 skift til 2 skift på bearbejdning, og fra 2 skift til 1 skift på de øvrige processer. Please take the next one, Peter. Så der kan vi se, egentlig bare, der har slet ikke ændret på nogle procestider på den her slide, men vi har formået at reducere vores stoptider, og dermed så har vi skabt bedre flow, og kortere åbningstider, eller vi har gået fra 3 skift til 2 skift, eller fra 2 skift til 1 skift på de her maskiner. Og det er ikke kun ved at arbejde med stopårsager. Så man kan sige, hvis du er bearbejdningsanlæg, og man skal lave en 420 sekunder, hvis vi nu bare forestiller os, den er rimelig på plads, så er det sådan noget med værktøjsoptimering, og måske emneoptimering, og noget med tolerancer. Og det er typisk en lidt større opgave, end at gå ind og arbejde med stopårsager. Så OEE er i hvert fald noget af det, der kan skabe markante forbedringer, inden vi begynder at dykke i de lidt tungere forbedringspotentialer, f.eks. nede i procestiderne. Yes, please. Så det vi kan få ud af OEE, og det kommer selvfølgelig an på, hvad jeres målsætninger er, fordi der er jo forskellige ambitioner med at sætte OEE i gang. Højere og mere stabil kapacitet, dels, altså jagten på kapacitet henter vi typisk på flaskehalsfokus. Så hvis vi har en flaskehals i produktionen ved at hæve eller reducere stopårsager og hæve OEE'en, så hæver vi faktisk kapaciteten i hele produktionen. Og så får vi også mere stabil produktion, når vi står med en maskine og skal planlægge. Ja, men hvor meget får vi igennem i løbet af i dag? Ja, det kommer an på, hvor høj OEE den er. Og det er jo meget ustabilt i forhold til planlægning og i forhold til at love kunderne noget. Så giver det også højere produktivitet, fordi vi ikke går og bruger en masse tid på omstilling, og vi får ting igennem vores maskiner, i stedet for at bøvle med stop. Og så er der også nogle omkostninger. Vi kan reducere nogle lagre, fordi hvis vi har en højere stabilitet, så behøver vi ikke at kompensere for lav stabilitet, når vi skal beregne vores lagerniveauer. Det er jo for kortere åbningstider, f.eks. fra 3 skift til 2 skift, og dermed reducere vores lønudgifter, og dermed faktisk også vores energiforbrug. Og ved at øge OEE kan vi faktisk også ofte udsætte investeringer, hvis det er udstyr, vi er presset på i forhold til kapaciteten. Og ikke mindst, så kan vi jo forbedre kundeservice ved, at vi faktisk overholder, hvad vi lover. For når vi siger, at vi har noget klar torsdag, så er det faktisk klar torsdag, fordi vi kender og har stabiliseret blandt andet vores OEE på vores maskiner.
Så der er masser af mulige gevinster, og det kommer selvfølgelig an på, hvad jeres brændende platforme og hvad jeres behov er, hvad I så jagter. Yes, please, Peter. Og hvis vi sådan kigger på den økonomiske del, så har vi i hvert fald lagt en regneark ud, hvor man kan taste lidt data med skift og arbejdstider og omkostninger osv., og så kan man faktisk få beregnet business casen på, om OEE overhovedet kan svare sig på en eller flere maskiner. Og så er det i hvert fald den økonomiske vinkel, man så har på her. Hvis man også har andre vinkler på, så kan det jo så gøre investeringen endnu bedre. Man kan i hvert fald få en vurdering af den økonomiske vinkel på en OEE-måling i egen produktion. Den kan I bare hente ind på det link, der er der. Yes, please, Peter. Og så skal man jo egentlig i gang, og jeg ved, der kan være forskellige niveauer. Det er jo, hvor I kan være på forskellige niveauer i forhold til OE og kendskab til OE på jeres maskiner, men der er sådan overordnet 4 måder at lave OE-beregning på. Hvis man sådan vil i gang og sige, kan vide, hvor meget vi udvikler vores udstyr, mere end bare at sådan have et billede af det. Altså, man kender godt alle de der billeder af, at man står og diskuterer, vi udnytter, og prøv at se, hvor travlt vi har, osv. Og det er ikke særlig faktabaseret. Så den første niveau af fakta omkring OE, det vil være at lave et frekvensstudie. For eksempel lave et skema som det der øverst på siden der, og så gå forbi anlæggene nogle gange om dagen i en uges tid, for eksempel. Og hver gang vi går forbi en maskine, så sætter vi et kryds, den kører lige nu, og den står stille, og den der, den kan jeg se, den er de ved at reparere på, og så videre, og den der, den kører. Og så i løbet af en uge, så har vi faktisk ret mange observationer på hver maskine, og så kan vi faktisk have et eller andet givet billede af OE. Det vil være typisk et sted at starte i hvert fald. Og så kan man for eksempel hente et regneark, vi har liggende på Dansk Lean Forum, på den samme side som den, der var link til lige før, hvor man kan hente et skema til at taste OE, altså lægge ud til operatørerne, hvor de så skraberer forskellige stopårsager, og så taster man ind i et regneark, der følger med, og så kan man i hvert fald få de første OE-grafer. Og det er i hvert fald også et godt sted at starte, fordi man kan sige, inden man begynder at sætte strøm til OE, så er det jo godt nok lige at få bekræftet, at man faktisk har et behov, men også at vi som organisation faktisk også evner at arbejde med det. Og det tredje niveau, det er så det, vi blandt andet skal høre om i dag, det er faktisk at sætte et målsystem op, hvor operatøren så manuelt taster stopårsagerne. Og nu er der bare lavet et billede af en skærm der, hvor operatøren så taster for eksempel stopkode 4, og så kan man se på sådan nogle store skærme, der hænger et eller andet sted i produktionen, hvad OE har været, og hvad også stopårsagerne har været. Og det er så manuelle stopårsager. Og den samme løsning, som vi skal se i dag, og også andre OE-løsninger selvfølgelig, kan også lave automatiske stopårsager, hvor der ikke skal tastes, men hvor vi via signaler fra maskinen faktisk helt automatisk beregner OE ud fra de signaler, vi modtager fra maskinen. Det forudsætter selvfølgelig, at vi kan få de nødvendige signaler fra maskinerne. Og I kan hente via det link, der er der med OE-skema. Så det er sådan 4 overordnede metoder at komme i gang med OE. Yes, please. Og så kan man sige, når man så kommer i gang, og man har fået de første data, så skal man så i gang, og man kan sige, når man kigger på sådan en OE-graf, så kan vi se, at der er nogen, der fylder mere end andet. Og det giver selvfølgelig den første typiske aha, når folk siger, kæft, hvor er det irriterende, vi har så mange møder. Jamen, vi kigger lige i skemaet, det fylder 2%, så det er nok ikke den værste, vi har. 11% på omstilling, det er vist der, vi starter. Så det er mere faktabaseret i hvert fald, og så tager vi de største typisk, og man skal nødvendigvis ikke tage den helt fra den største, for det kan være, at den der er største er den sværeste, men typisk tager vi fra den høje ende, og så angriber vi forskellige værktøjer, og det er blandt andet standardisering, og ikke mindst det vi kalder 5S inden for Lean, hvor vi standardiserer værktøjer og indretning af arbejdspladsen. Det kan også være smed, hvor vi går til det vi kalder Formel 1 omstilling, hvor vi forbereder mere og efterbereder mere, mens maskinen kører, i stedet for at gøre det, mens maskinen holder stille, blandt andet. Så er der også noget med flaskehalsfokus, det kan vi blandt andet gøre via de her planlægningsmøder, eller daily huddle møder, som vi kalder dem inden for Lean, hvor vi så får bemandet de rigtige processer som det første om morgenen, og også dem vi holder længst kørende om eftermiddagen, så den sidste mand går hjem og slukker faktisk en flaskehals, og ikke en tilfældig maskine. Så det er også der, vi går lidt væk fra, at den samme altid passer til bestemte maskiner, men vi mere sådan kigger vi, jamen den første, der møder, du sørger for at sætte den maskine i gang, for det er vores flaskehals i øjeblikket. Og så er der selvfølgelig også noget med struktureret lagerstyring, så vi ikke løber tør for varer, og der er også noget med struktureret vedligehold, så vi undgår de her unødvendige stop. Og det er der også et link til de her typiske modangreb på OE,
så det kan I læse mere om derinde. Det er bare for at give et billede af, hvilke værktøjer tager vi så typisk i brug for at, hvad skal man sige, hæve OE. Og den med smed, man siger egentlig også, en sidste metode, det er også det, vi kalder intelligent smed, hvor vi laver familiekørsel, og dermed faktisk springer nogle omstillinger over. Så vi egentlig kører ordre i den rigtige rækkefølge, i stedet for at springe mellem varer, som hele tiden giver dumme omstillinger. Yes. Jeg ved ikke, hvis der er spørgsmål, så må I jo endelig skyde, ellers så vil Peter nu præsentere målløsningen, og der er I selvfølgelig også velkommen til at stille spørgsmål i chatten eller mikrofonen undervejs. So please, Peter. Yes, thanks. So I'm going to show you a live demo of the Moo system and how it works and what you get out of it. And this part of the presentation has 3 components. We have the first one about data input, how you get the information from the machine into the Moo system, both directly from the machine and from the operator. We have something about how the system is set up, how it's configured, and the most important is what you get out of the system once you have this automatic machine collection. And for the first part, we're going to look at what we get from the machines and operators. But first, just a quick view of what we are talking about. Here we have a timeline where we see how the machine is running. Green is running, and the other colors are different types of stops that the operator has reported. And for example, on the right on the picture here, we see the list of stop codes together with the keypad, and I will later show you how that works. But the connection from the machine is a simple signal from a PLC system or a sensor inside the machine that you connect to the Moo box. And this signal can be either a solid signal, high when the machine is running and low when the machine is stopped. But when we connect it to other types of sensors, measurement wheels and so on, the signal can be pulses, and that's interesting because when we have pulses, the Moo box will count them, and that can be used to present how many items have been produced or at what rate the operation is running right now. And for the first demo, I'm going to show how the Moo box collects the machine start and stop status automatically. So on the left hand you see a Moo terminal, which is the operator tools to view how the machine has been running. You also have an overview of several machines and the list of stop codes you can use to report why the machine is standing still right now. And we see here we have planned maintenance right now, stop code 5, which we also see on the Moo box display. And in this demo I have connected this sensor, which is a optical sensor. So when I'm breaking the beam, we get the run signal that is recorded by the Moo box. But in most cases we don't use external sensors like this. We use a signal directly from the machine. And when the signal disappears, we have a timeout that you can configure, and machine stops. So by this simple signal you can get runtime status automatically without operator involvement. Let's see. And as I mentioned, we have
possibility to use external sensors, and they are mainly used when the machines you want to measure on are under maintenance agreements where you're not allowed to connect external devices. But for other reasons, in that case, you can use these non-invasive sensors that will measure without connecting to the machine. Can be of many types. We come into that later, that you can also use other type of signals, such as to measure temperature and vibration, which we can do in addition to the machine run and stop status. So let's summarize what we're collecting. We have the status, which is how long the machine is running and stopping, and what times exactly is recorded. When the machine is stopped, operator can manually enter stop codes to report why it was stopping. And this can also be done automatically using additional signals from the machine. These signals from the machine are then counted, which can be used as measuring how many meters are produced, how many items are produced, or at what speed the machine is running. And I mentioned temperature and vibration, and that is used measured using an analog input in the MoveBox, which is measured in parallel to the runtime status. For the operator, you have seen the keypad and the terminal. They have the same functionality, except for in the terminal you can also see the timeline, go back in history and see how the current work shift has been running. And for that I'm going to show you a small demo now. And what I'm going to show is I'm going to show you both the keypad and the terminal. And some parts I'm going to show on the keypad and some parts I'm going to show on the terminal, but they work the same on both. So you can choose if you have a quick entry using the keypad, or if you want to have some additional features in the terminal. Most important here is that you can you don't have to report stop codes at a specific time. You can enter stop codes before you stop the machine. You know why you're stopping the machine. You can enter that before, so you don't have to do anything else with the Move system. You can enter stop codes while the machine is stopped, or you can get the machine started running again, and after that you can easily enter stop code on the keypad. And in addition to stop codes, you can also add comments in the terminal to write additional text describing what happened. And let's go to the demo. I have a live video here of the keypad and the keypad here. So in the first example, we have been standing still for a while now, and I'm going to report this as non-planned maintenance. I click 4 and click enter. Now the whole stop is coded as enter, as non-planned maintenance. Then I'm going to let the machine running again, and I'm going to zoom in a little bit here so we can see live what's happening. And in this example, we know we're going to stop the machine for a new setup. And before I stop the machine, I can then enter stop code 3 to let the system know we're doing a setup. And this time I'm going to do it on the keypad. So I press 3+. And the machine is still running,
but I have told the machine that once you stop, you will have stop code 3. So the machine stops, and we have stop code 3 encoded directly. So I've shown you how you can enter stop code before the machine stops. You can enter stop code while it's stopped. And finally, once you start to run again, you can enter a new stop code, or if you forgot to enter stop code, you can enter it afterwards. For example, I want this wasn't set up, this was cleaning, for example. I will report as stop code 6, and we have changed the stop code, the stop that was just happening. And so far, everything I've shown you is the same, either if you do it in Move Terminal or you do it in at the keypad. The last example is only possible in Move Terminal, and that's the typical use case is at the end of the shift. You can look back and see what was happening, and you can find, yeah, we have this stop, yellow stop here. That we forgot to encode. So I find it here, I click on it, and I choose a new stop code for that area. So this way the operator can report why the machine was stopped, when it's stopping, or at the end of the shift, why they still have it in memory, what's happening. So these are the stop codes, and in addition to this, you can have comments. I click on a stop, and I can write a text, a word comment, and now we can see a marker here showing that the comment was assigned to this area. So the important takeaway here is that it should be easy for the operator to report the stops. Compared to pen and paper, you don't have to write down time or how long the machine was stopped. You only have to enter a number. And these numbers don't have to be complex. As you see here, we have about 12 stop codes, and that's more than enough, at least when it's about looking for efficiency. On the other hand, someone wants to have hundreds of stop codes, and that's possible as well. So moving on. Now we talked about how the data comes into the system. I'm going to talk a little bit about how the system is configured and what options there are to set up these tools. First of all, I showed you the keypad, and in this live demo I had one keypad connected directly to the Movebox, but you can have several keypads, almost as many as you like. Especially this is useful when you have a production line, a larger machine, and you don't want the operator having to run around to the terminal to enter stop code. They can just go to the closest keypad and enter the stop code. And since this is quite easy to use, you don't even need to see the display. You just know that you have typed, you press the keys on the keypad, and that's recorded. We also show here that you can have more than one machine connected to a single Movebox. And with the latest version of Movebox, you can connect up to 12 machines to one single Movebox. And you can also use keypads for all machines. Right now, this picture only shows how to use 4 keypads for machine A. But you can also have additional keypads for machine B, C, and D. And the overview of the whole system is you have your machines with the Moveboxes, and you can have several different versions all into the single system.
And they are connected to the local network where you have the Mo server, where all historical data is stored. And that means you can have access to reports from anywhere in the factory where you install a Mo client, or sometimes you only need a web browser to get access to see how the machines are going and how performance have been over days or weeks. Yeah, and for the third part, we're looking at what type of presentation and reports you can get once you have this information. And the first example is the quick web report. You select the machine and what day or what week you want to look at, and you get a quick overview what the availability is, and how the stops are split between different types of stop codes. And as well as in a table, you can see exactly how many hours each stop took during this day. And this one is accessible from a web browser or a tablet or phone. But if you want to have split up this and analyze this data in a more detailed, you can use shift and reports. And for this, I'm going to move to shift and reports. So here you see the timeline for the machines that have been running. And you also see these blocks of shifts. And these are work shifts. You can configure, move and size them as you like. And you can also use, copy this one if you want to have the same shifts for all machines. But this is individual, so you can customize shifts per machine, per day. And once we have these shifts, we can make reports, such as this one, where we're looking at simple or more complex reports. In this case, we're only looking at the morning shift, and we see how each machine has performed in terms of runtime. And this, in this example, I've divided it week by week, but you can divide it month by month or day by day. And to get a more detailed view, we can also divide it by stop codes. So we can see not only how the runtime has varied, but also how different types of stops, for example, planned maintenance over time. And these are the reports I just showed you. Here we also see we split them not only by week, but also by morning and afternoon shifts. So you can, if you notice some shift is better at keeping setup time low, they know something the other ones needs to know as well. So that's a good input to start sharing ideas. And all of this information you can also export to Excel for further processing. Another way to look at this data is using Mo analysis. Instead of looking at percentage of runtime or times, hours spent on setup or maintenance, instead we're looking at individual stops. And the typical example is to look at setup time. And in many cases, it's expected to be the same, but you can find variations
that can be explained. Once you know there are variations, you can see what's causing them and what you can do about them. And we're going to have a quick view. So here I have selected a few machines. I focus on the setup time, and in the bottom half we see the histogram of the stop times. For example, we have one stop time that has been up to 2.5 hours. I click it in bar here, and I can see on the chart at what machine at what time it happened. But the interesting here is to look at average. These are hopefully the expected setup time. And then we can see on the sides here if we have stops that took longer time. And those are the most interesting to look at, to find when they happened and why they happened. And you can not only have to look at stop lengths, you can also look at time between stops. For example, unplanned maintenance, is it happened more or less frequently? And that can be good to view, not at a week report, but monthly or yearly reports to see how it varies over time. And the most important report we have in the MOO system is the MOO info screen. And it contains much of the types of information I've already shown you. But what is useful here is that it's an unmanned screen, which means you configure it once and then it updates itself over time. So usually it's placed without a mouse and keypad at the factory where everyone can see them. And it's good for everyone to see how their shift is going or how their factory overall is going. So when you start addressing downtimes, everyone will see that the improvements, what the improvements are. And I'm going to show you a few examples now about how they look. And these info screens are not pre-built, so you can customize each info screen as you like. And I'm going to show you 5 examples. Each of them are quite different. But the components you can add to the info screen, except for background images and extra text information. You can show the live status of each machine. You can see the history timeline. You can show, in this case, this customer is focusing on meters produced. So they have total over days or weeks, I'm not sure. But you can choose what you want to present. In this case, they're also using the counter to show the current speed right now to see how it's going. And other types of screens are used here. For example, in this screen, they focus only on current status of all machines. Each number here is one machine and the color, and it also has a text hard to see in this photo. You can see why each machine is being stopped right now. And they also use another feature I will show later, where the stop code is not only showing that it's being stopped, but also for how long it's been standing still, which can be interesting. Many stops are acceptable for a certain length, but after that you want to call attention. And you can don't have to look at the current time. You can have overviews over days, weeks or months, and to compare different aspects per machine or per shift. In addition, you can add external info to the info screen if you have other
web-based services, you can embed them in the info screen to show them all in one place. And just a summary here, you have an overview of everything. You can focus on some parts. Here they focus on Teams. You can see that all machines history. And in this case, you also focus on stop codes. You can see how much each stop code was used for last 4 weeks or last 24 hours. So let's make a quick live demo. And in this case, I have prepared the info screen. You have 4 machines with timelines. And you see Mobox 4.0 that is right now running is the one I was showing a live demo before. And this one is also shown here, live stop code and status alarms. I'm going to look at status alarm and see that we have an alarm for cleaning. I'm going to make an alarm for unknown stop as well. And this means when the machine now is stopping, it's directly shown on the info screen, and the status alarm is also counting up to show how long this has been standing still. And counter works the same way. I'm going to send pulses using this sensor, and this, let's make a quick update. We get the see how much has been running. And these are all you saw the step codes is reported live, and the other information here is updated about once a minute. So let's enter stop code like that. And for this, you can create your own reports. Let's look at utilization for the machine, laser machine. And we want to look at yesterday's reports. We have 79% utilization. Instead of a number, I want to show it as a pie chart, like that. But I might also want to show them as stop codes. And then I can also, let's include running, so we see the similar. And finally, I can make show them as table of stop codes instead. And this way you can have an overview of see exactly how much has been spent for the current shift, the last day, and so on. And so these are the components you can use to design your own info screen. And we found that this is not only used as big screens to show everyone a summary or information. It's also used as personal reports because we don't put a limit on how many you may use. You can everyone who's have an interest can use their own info screens to show the time and machines that are of their interest. So this was the 3 parts of the presentation showing how the operator, what the operator tools are, how the system is set up, and what types of reports, and the benefit of having these automatic info screens shown to everyone. Perfekt, Peter. Ja. Hvis I har spørgsmål, så må I endelig skyde dem af i chatten eller mikrofonen.
Der er 2 tilkøbsmuligheder, som vi ikke har været inde på, men som også bare I ved, de er der. Der er noget vedligehold, man kan købe til, og det altså man kan sige, I har måske allerede noget vedligeholdssystem. Det, der er mega godt ved et vedligeholdssystem, der hænger sammen med OEE, det er, at man faktisk kan køre mere intelligent vedligehold. Så i stedet for at det kun er datobaseret eller kalendervedligehold, hvor man siger, hver måned skal vi et eller andet, eller hver 3. måned skal vi et eller andet, så kan man faktisk gøre det mere intelligent ved faktisk at gøre det baseret på for eksempel køretid eller counter, så man faktisk gør det for hver 500 emner eller 3000 emner, i stedet for kun at gøre det på kalender. Så man kan ved at koble OE og vedligehold sammen, kan man køre det noget mere intelligent end blot at køre kalendervedligehold. Så der er der et system, hvor man også kan taste ind og lægge billeder og kvittere for vedligeholdet gennemført osv. Yes, please. Og så er der et produktionsmodul, man også kan koble på, fordi man kan sige, at OE lige nu, når vi ser på det som det er nu, jamen så er det kun delt op i skift for eksempel. Men ved at koble det sammen med varenummer, så kan vi faktisk se OE per varenummer, hvis det er interessant. Og vi kan faktisk også gå hen ned og lægge normtider ind, og dermed få noget hastighed ud. For hvis vi kan se, at systemet kun spytter et emne ud hvert minut, men normtiden er et halvt minut, jamen så kan vi i hvert fald ikke hastighed 100%. Så der er også nogle muligheder for at lægge noget mere intelligens på, når det gælder produktion og det gælder vedligehold. Men det er som sagt ikke en del af standard OEE. Det er mere, hvis man vil koble noget vedligehold på, eller mere specifikke data på OEE på varenummerniveau. Yes, please. Så hvis vi sådan kigger på overblik over mursystemet, så får man jo de helt gængse OE-ting med overblik over driften i realtid, overblik over stopårsager i realtid. Og det er forhåbentlig også at få et billede af, det er, at det er en meget fleksibel løsning. Altså, der var nogle stopkoder, der fx var lyserøde, jamen I kan bare ændre alle de farver, I har lyst til, så I kan ændre stopkoder, farver, I kan tilføje stopkoder, I kan ændre tekst på stopkoder, og I har også mulighed for alle de her små data, man kan gøre omkring stop, f.eks. lægge forsinkelse ind. I ved selv, hvis mange korte stop skal angives af operatøren, så bliver de irriteret, så man kan fx sige, jamen fra der er et reelt stop til vi vil have en stopkode, der skal der lige gå 30 sekunder eller 1 minut, så vi ikke får alt for mange ministop, som kommer til at irritere operatøren. Det kan I selv angive de forsinkelser osv. I kan også lave alle de infoskærme, som Peter sagde. I kan lave en infoskærm til afdeling A, en til B, en til C, en til kantinen og en til vedligehold osv. Så I laver alle de infoskærme, I har lyst til. Blot derfra, hvor folk sidder, skal der være adgang til den server, hvor data ligger. Og så kan vi også køre med fleksible åbningstider. Peter han har vist, hvordan man så lader daghold, aftenhold, weekend ind, i hvert fald lige kort. Men hvis I har maskiner, hvor I ikke kan sige, jamen vi starter da ikke klokken 6, det er meget fleksibelt. Nogle gange er der nogen, der møder ind klokken 5, og nogle gange så starter først 6:30. Det kan vi faktisk køre med meget fleksible åbningstider på den terminal, der er øverst på det her billede her. Nu er det faktisk ikke med på den her terminal, for det skal lige aktiveres, hvis man vil vise det til operatøren. Men der kan man angive, nu skal skift starte, nu skal skift stoppe. Så hvis I har fleksible skift, så kan vi håndtere det bare med et enkelt tryk fra operatørens side, når de møder og starter maskinen. Og så er der også en løsning, som kan køre helt simpelt med tastatur og ud af mål, til I kan lægge de her terminaler på, så operatøren kan se noget mere, til I kan skalere helt op til ERP-integration osv., som vi også har nogle kunder, der har. Så det er også en løsning, hvor I kan skalere op og ned, som I har lyst. Men som sagt også en meget fleksibel løsning, så I ikke skal ringe til en eller anden konsulent, hver gang I lige skal ændre noget. Det kan I selv gøre ind i systemet. Yes. Og det I får med, når I køber sådan noget her, det er noget supportpakke. Dels en startpakke, hvor I får hjælp til at starte op med IT, elektriker og opsætning osv. I de her tider, der foregår det så online, og det kan være, at vi bliver ved med det. Det er faktisk fungeret rigtig godt. Og I får også hjælp til at komme i gang. Det vil sige træning i systemet og så videre. Og vi kører også træning hver halve år for dem, der er i gang. Så hvis der er kommet nye brugere på eller så videre, så får man sådan en halvårs træning, man lige kan gå ind og besøge bestemte features, hvis der er noget, man lige vil genopfriske. Og så er det selvfølgelig support på mail, telefon eller chat, eller hvad man nu bruger. Og inde i systemet er der sådan en grøn i alle steder, stort set, hvor man kommer, hvor man så kan klikke på, og så er der hjælp at hente. Så der er online hjælp, og der er masser af anden hjælp til at få det her system til at køre maksimalt.
Og bare lige for at krølle på den kommentar til det billede, I ser her, det er et sted med store robotter, hvor de bruger tastaturer, fordi, som Peter var inde på, hvis du bruger en infoskærm, så hænger den typisk kun et sted, og så skal operatøren måske gå 10 meter for at taste opkoder. De har hængt flere tastaturer rundt på det anlæg, så operatøren kan taste flere forskellige steder, og man kan jo ikke se stopårsagerne på det der lille tastatur, så det vil lige hænge på en seddel ved siden af, så 5'eren er omstilling, og 7'eren er noget andet osv. Og så kan man se op på murboksen, der hvad stopkoden den er ved lige nu. Yes, please. Og hvis vi kigger på nogle priser, så tilbyder vi at køre en pilot. En pilot er egentlig fordi vi måske faktisk lidt opfordrer til, at folk tester det her, før de køber det. Og en pilot, det er, at man får tilsendt en måleboks, man går ud og sætter den til en maskine, man får lidt træning i at komme i gang, vi sætter den første infoskærm op osv., og så er man i gang. Så tester man det måske typisk, altså pilot hedder 3 måneder, men man lige tester et par måneder, så får man nogle data, man får noget erfaring, operatørerne ser, hvad det er osv., og hvis man ikke er tilfreds, så kan man bare returnere. Vi har så faktisk ikke nogen, der har fravalgt efter en pilot endnu, men det er i hvert fald et tilbud. Så hvis man vil købe det, så skal man betale for en måleboks. Vi har lige nu en version 3.0, som er ved at blive udskiftet med en 4.0. Vi har lidt 3.0 tilbage, hvis man vil have dem. 4.0 er en til dyrere, det er den, I ser billedet af her, hvis I sådan kan se, at billederne er lidt forskellige. Og 4.0 har den fordel, at den faktisk har 12 indgange i stedet for 6 indgange, så den kan tage langt flere maskiner eller andre signaler. For eksempel hvis man vil automatisere stopårsager, i stedet for at operatøren skal taste, så skal man bruge et signal per stopårsag, jamen så kan den måleboks tage langt flere inputs, og den kan også håndtere det her med tastaturer for flere maskiner. Og så er der startpakken, hvor der er træning og hjælp til installation og IT, og alle det her ting koster 14.000. Og så er man faktisk op at køre, og man skal som sagt bruge en måleboks med 12 indgange, så hvis man kan forbinde til flere maskiner, så kan samme måleboks jo håndtere flere maskiner, så I må selv lige vurdere, hvor mange I skal bruge, og vi er selvfølgelig klar til at lave et tilbud til jer, hvis I vil have en mere præcis pris. Men det kan i hvert fald give jer et billede af, hvor ligger I henne på omkostningssiden. Så er der en licens, der kommer per år, som inkluderer fri opdatering af software, der er noget hele tiden løbende forbedringer, og den ubegrænsede support, det koster 23.000. Og oven i de 23, så betaler man 950 kroner per maskine. Og det har vi egentlig gjort på den måde, for at det er billigt at få tilføjet flere maskiner på. Det betyder også, at det er ikke en prismodel, hvor det er sjovt kun at have det på én maskine. Men det er også det, vi ser, og det er også det, kunderne ønsker, at det er typisk at have det på flere maskiner. Så der er ligesom en flat rate kundelicens, og så en pris per maskine. Yes. Og så er det de her tilkøbsmoduler, som er forholdsvis billige, men det forudsætter så, at man har købt kundelicensen. Der er noget startpakke og noget licens på begge to, men de er jo egentlig ment til at ligge oven på det andet. Og derfor så er de her priser, som det er til dem, der har købt OE og har købt, altså betalt kundelicens, så er der lidt ekstra omkostning på at aktivere de her moduler, hvis man vil have dem på. Yes. Så lidt tips til at komme i gang, hvis man skal starte med sådan noget OE, jamen vi plejer egentlig at sige, start nu enkelt, lad være med at lave, som Peter sagde, I kan få hundredvis af stopkoder, men lad være med at lave så mange, lav måske maks 9. Hvis I for eksempel starter med tastatur, så er det træls, hvis man skal taste 1, 4 eller for 14, det er nemmere bare at køre med de 9 tal, og så kan I altid udvide lidt, hvis det er et forspurgt af operatørerne. Undgå at det bliver overvågning, det kan det hurtigt tolkes som, så det er også meget med at kommunikere til operatørerne, vise os, hvad der driller jer i hverdagen, så I kan fortælle os, hvad der irriterer jer, og så, vi skal nok vise, hvad der irriterer jer, og så skal vi nok få tastet nogle stopkoder. Og så sørg for at gøre det let at taste. Det er jo noget af det, vi også ser vores kunder vælge det her ud fra, det er, at vi kan lave de der tastaturløsninger, hvor det hænger flere forskellige steder på anlæg. Fordi hvis man først skal til at gå 15 meter for at taste, så får man ikke tastet. Det skal også være let at se de der data, hvad er det for nogle data, når jeg taster lige nu, hvad er det så, der får ud af det, så undgår de der barrierer for, at det bliver succes. Og så vis dataene ved at gøre dem tilgængelige, så det ikke bliver sådan et hemmelighedsnode, også selvfølgelig hvordan de anvendes, og så kan vi egentlig på den måde undgå det der meningsfaktor, hvor jeg synes, at vi holder meget stille, og pludselig så kan I kigge op på skærmen, og så taler vi ud for de rigtige data. Og så er det også vigtigt, når man tester det her op, det kan vi se, altså man får typisk den første forbedring bare at sætte det op, så stiger OE jo 10%.
Men den der respekt for os at vise medarbejderne, jamen nu har I fortalt os, hvad der driller jer, så det er også vigtigt, at vi laver forbedringer. Så I skal også være klar til at investere noget tid. Måske et par kroner også, det kommer an på, hvad årsagen er, til de holder stille, men det er vigtigt, at I også tager action. Og så er det selvfølgelig også den her med udefineret stop. Hvis operatøren ikke taster stop ind, jamen så får I de her ukendte stop. Og der er det også vigtigt at have en god dialog med medarbejderne og sige, det er altså dumt, vi har de der 16% ukendt stop, fordi vi aner ikke, hvad det er. Husk nu at få tastet stopkoden ind. Og det er selvfølgelig en af ulemperne ved manuel stop, og så er det, at vi får de der mange ukendte stop. Der vil automatisk stop jo have en helt anden effekt. Omvendt så automatisk stop, det gør så også, at medarbejderne føler, at det nogle gange er lidt mere fjernt. Så det er lige, hvordan man får den solgt. Men det er bare lidt tips til at komme i gang, hvis I skal ind og have noget OE-måling op at køre. Yes. Og der er lidt referencer, og hvis nogen er interesseret i et besøg eller se et eller andet, så er I jo velkommen til at tage fat i os, så kan vi arrangere et besøg et eller andet sted. Så det var præsentationen. Last one, Peter, I think. One more. Ja, det var præsentationen. Nu er I velkommen til at spørge, hvis I har spørgsmål. Ellers er I også velkommen selvfølgelig til at tage fat i mig bagefter. Men er der nogle spørgsmål, så skal I bare skyde løs i chatten, eller tale højt et eller andet sted i mikrofonen. Ellers så håber vi, at det har været et givet billede af OE, og hvordan man kan komme i gang med OE, hvordan man kan måle OE. Og som sagt, så har vi en del liggende på hjemmesiden, både med business case, men også med manuel, eller et skema, I kan komme i gang med, inden I eventuelt sætter strøm til OE-målinger.